Project Zero kører på 10. år i Sønderborg. Vi har hørt om de store tanker, Jørgen Mads Clausen fra Danfoss, der forlangte, at projektet skulle være verdensklasse og derefter arbejde sig opad. Tankerne var så store og grænseoverskridende, at Kina fik øje på Sønderborg og har sendt et stort tv-hold til byen for at portrættere netop Jørgen Mads Clausen. Og i sidste afsnit af den store omstilling fortalte direktøren for AT Solar i Sønderborg om virksomhedens store ambitioner. Danmark, Polen, Ukraine, Holland osv. Og det starter vi med nærområdet, og så tager vi hele verden bagefter. AT Solar er et direkte produkt af Project Zero, et spin-off, som det så flot hedder. I dette afsnit kigger vi igen på konkrete tiltag, der springer ud af Project Zero-visionen, og som giver noget værdi for Sønderborg. Vi har temmelig mange franske håndværkere, der kommer til skolen hvert år, hvor vi arbejder sammen med en organisation i Frankrig, der hedder Les Compagnons du Devoir, som sender deres lærlinge, svende, op til os for at gå på skole. Også Produktionshøjskolen i Sønderborg er lavet i det bæredygtige tegn. Lige fra den her skole blev projekteret af, har det været en kerneværdi, at den skulle bygges op i forhold til bæredygtighed og miljøvenlighed. Så skolen er opført af mursten fra en gammel proprietærgård nede fra Ringenæs. NH Jespersen er et andet eksempel på en virksomhed, der vækster i lyset af Project Zero. Vi er jo en part i flere led i det, i og med at vi selv er Zero virksomhed. Det vil sige, at vi får selv gjort de tiltag, som vi skal gøre for vores drifts skyld. Men udover det, så er det også en ting, vi får noget ud af på vores forretningsside, ved at vi jo hjælper vores kunder med energibesparelser. Hvis håndværkere generelt skal have forståelse for de energirigtige tankegange, så skal de på skolebænken. Og her ligger der en god forretning for Sønderborg, EUC og klimaet i al almindelighed. Nogle af de tiltag, vi har taget i processen her, har været at lave uddannelsesforløb, læringsforløb for rettet mod mestrene. Vi har uddannet ca. 200 energivejledere sammen med Teknologisk Institut. Vi har uddannet 700-800 håndværkere, hvor der hele tiden har været et fokus på omstilling, på bæredygtighed og på energirigtigt byggeri. Det har for os været en måde at skubbe til den udvikling. Og det er også en proces, vi fortsætter med nye projekter og nye tiltag i forhold til, og vi skal prøve at kigge på, hvordan kan vi analysere på virksomhedernes behov for efteruddannelse. Hvad er det, de selv synes, de mangler, og hvad er det, kunderne synes, de mangler? Kan vi arbejde med de her elementer? Det er blandt andet det mindset, som kineserne kan lære en del af. Kina har økonomi og kapacitet til at bygge stort set, hvad der passer dem. Men forståelsen skal følge med, og det kan de lære en masse om i Danmark. Hos NH Jespersen har de knækket koden og gjort bæredygtige tankegange til virksomhedens DNA. Dels tror jeg, at elbranchen generelt set har været ret tidlig til at være ops på, at ny teknologi kan både give forretning og en øget komfort, både for os, men selvfølgelig også for vores kunder. Og vi har, da vi overtog den ejendom her, som vi har haft i 3 år, der startede vi også med at lægge solceller på og konvertere til LED-belysning, og vi lagde fjernvarme ind i stedet for den elvarme, der sad her. Så vi har gjort mange ting her i bygningen, inden vi tog den i brug også, fordi det er jo en del af vores DNA, at vi skal jo ikke fortælle kunderne noget, vi ikke gør selv. På EUC Syd i Sønderborg er Hans Lehmann vicedirektør. Han har taget ejerskab på den grønne tankegang, og hele visionen er nu en naturlig del af skolen. Vi tænker, at en af de bærende ting i at drive en udvikling, som den omstilling, som Project Zero jo står for, er nødt til at blive båret af noget uddannelse også. Ikke nødvendigvis en formel uddannelse, men nogle læringsforløb, som gør, at man kan få nogle andre holdninger til tingene, man kan få nogle forståelse for, hvad det her, det handler om. Det handler ikke kun om gadgets, teknologier, det handler om holdninger. Og derfor er vi brug for, at uddannelse også træder ind i den her bane. Vi er ude i skolens atrium, som er bygget i nogle nye måder at se tingene på. Vi har lagt en etage ind, og så har vi opgraderet på al den ventilation og på alle de installationer, der kan gøre, at vi har et bæredygtigt byggeri. Velvidende, at det er et gammelt hus, der er renoveret, men det her det er en måde at udnytte pladsen på, sådan at vi får også synliggjort, hvilke uddannelser vi har her. Den generelle viden om Project Zero er stigende i mange forskellige sammenhænge i Sønderborg. Og det gør det lettere for eksempelvis NH Jespersen at komme igennem med deres idéer, eller sagt på dansk,
Det er nemmere for kunder, der vil med på den bæredygtige vogn. Vi får øget vores fokus omkring nogle områder, som vi egentlig godt ved eksisterer, men ved at vi deltager i de møder og seancer, som vi ved er både bliver brandet over for virksomhederne i området, så ved vi også godt, at når vi kommer ud og møder en kunde bagefter med et nyt produkt eller en ny løsning til at lave nogle energibesparelser, så er det noget, de har hørt om før, så vi kommer altid ind, hvor kunden er lidt forberedt på, hvad det egentlig er, vi snakker om. Så vi skal ikke starte med at gøre dem sultne, for det er de faktisk de fleste af dem. Hvad bliver der lavet? Der bliver lavet et indslag til Sønderborg Lokal TV omkring det projekt i Sønderborg, det her Project Zero. Har I hørt om det? Nej. Sønderborg vil rigtig gerne være CO2-neutral. Jeg kan ikke huske, om det er i år 2030, det mener jeg faktisk, det er. Og derfor så foregår der en hel masse i Sønderborg-området for at reducere CO2-udledning. Og den her skole, den er jo opført som sådan en meget energivenlig skole, så vi udleder ikke ret meget CO2. Og det er så det, som Lokal TV de er her for at lave en lille reportage om. Spændende, ikke? Ja. For det første, så sparer vi jo, så er det jo udgør skolen et mindre aftryk på klimaet. Det er jo ikke uvæsentligt, når man har et værdigrundlag, at man gerne vil være med til at fremme miljøet. Så er vi en del af Sønderborg-området, hvor man jo har et stort fokus på blandt andet Project Zero omkring at belaste klimaet mindst muligt. Og en produktionshøjskole skal afspejle det lokale samfund, vi er en del af, og derfor har man så tilbage i 2012 stykker besluttet at opføre sådan et energi-nulhus. Det kinesiske tv-hold venter spændt på Jørgen Mads Clausen. Deres tilgang til interviewet er afdæmpet. Kinesere larmer næsten ikke, når de er i udlandet. Deres forventning er stor, og Project Zero's vision er allerede sat i gang flere steder i Kina. In reality, Project Zero is an excellent case we have been sharing with various cities in China. How Sonobo has been able to achieve that through Project Zero? It's a PPP. It's a good cooperation between private sector and the public sector. That's and with measurable and significant progress and success. So that's what we have been trying to do. Så i solcellerne har vi monteret i forbindelse med renoveringen af huset, som vi så også bruger i undervisningssammenhæng, både til at sige, hvad der er installeret, men også til at vise, hvad energiforbruget eller strømforbruget, strømproduktionen. Vi bidrager på flere fronter. Selvfølgelig er det, hvis vi kan få flere elever på vores egen skole. Det er et element, hvor vi jo får nogle penge på det. Men vi forsøger at lave det som et tiltag på uddannelseseksport. Vi har temmelig mange franske håndværkere, der kommer til skolen hvert år, hvor vi arbejder sammen med en organisation i Frankrig, der hedder Les Compagnons du Devoir, som sender deres lærlinge, svende, op til os for at gå på skole. Og det, vi har i omegnen af 200 elever hvert år, der kommer her. Det er den ene del af det. Stolen er jo oprindeligt lavet af noget genbrugsmateriale. Det var store banner, der hang nede på Alsjøen. De der stole der. Den anden del er, at vi nu er i gang med at lave et uddannelseseksporttiltag, hvor vi skal have nogle af vores medarbejdere til at undervise på et universitet i Indien omkring renovering af huse, bygninger og nybyggeri i forhold til bæredygtighed. Endelig kommer Jørgen Mads Clausen. Det er nu, det kinesiske hold skal levere varen. Danfoss-kæmpen tager situationen afslappet, og det smitter af i hele rummet. Det er blandt andet i lande som Kina, at der ligger nogle potentielle indtjeningsmuligheder for Sønderborg. Hele læringsprocessen om bæredygtig og intelligent energi er blevet en regulær eksportvare. Strategien er, at vi skal udbrede det til flere lande. Vi er i Kina, vi er i Indien, i et samarbejde med andre erhvervsskoler i Danmark. Og så er der selvfølgelig vores franske venner. Men også, at vi kan samarbejde med tyskerne. Alle de projekter, vi går ombord i, har et bæredygtighedstema. Vi har simpelthen valgt en strategi på projektudvikling, at det skal handle om den grønne omstilling, om bæredygtighed. Så derfor får vi mange partnere i de europæiske lande. Her har vi så skolens trappe, en form for auditorium, en,
form for teater, tilskuer, hvor vi holder masser af møder med vores elever. Det sjove er, at selv den har været med til at bespare vores miljøfund og belastning. Den er opført af elmetræer. Elmetræer, der har været syge. Der var en sygdom blandt alle landets elmetræer, og vi har en lokal skov, det her Kurhusskoven. Det var egentlig tiltænkt landets brændeovne, men i stedet for har vi nu opført sådan et fint auditorium, teateragtigt sceneforhold her, af den døde elmetræ. Skolen er opført af mursten fra en gammel proprietærgård nede fra Ringenæs, og det at bygge den op af genbrugsten har besparet klimaet for en CO2-udledning på ca. 30.000 tons. Det svarer til, hvad en standardbil den bruger for at køre fire gange omkring jorden. Så det er en af tingene. Visionen er, at Sønderborg skal være eksponent for bæredygtige løsninger. Ikke bare i vores egen lille region eller land for den sags skyld, men ude i den store verden. Det er den slags tanker, Project Zeros direktør Peter Ratje skal være med til at så de rigtige steder, og det er sat i gang. Men den helt store vedvarende jobskabelse, den kommer jo, når industrien fanger det her, og vi får hele verden, som Futura Syd vil sætte fingeraftryk på, til at efterspørge løsninger, især fra Sønderborg. Så vil vi jo se, at det her det ruller ikke kun så længe Sønderborg arbejder med sin omstilling. Der er vi jo forhåbentlig snart i mål, men lige så længe verden over de næste 20, 30, 40 år skal stille om, lige så længe man vil efterspørge løsninger fra virksomheder i Sønderborg, lige så længe vil der jo blive skabt rigtig mange jobs. Et forsigtigt skøn vil være, at det opspind, der ligger på, at vi er blevet mere gear til at sælge de her energiløsninger også. Det vil være måske 30% i vores omsætning i dag. Jørgen Mads Clausen bliver gjort klar til interview, eller mic'et op, som det hedder på tv-sprog. Egentlig en lidt pudsig historie, at et land som Kina sender et tv-hold til Sønderborg for at lære om teknologiske løsninger. Selve interviewet var vi ikke inviteret med til at overvære, og det er faktisk fair nok. Op på taget, der har vi 600 kvadratmeter solceller. Og de producerer ca. 100.000 kWh om året, og det er lige så meget som et standardparcel, 16 standardparcelhuse forbruger i løbet af året. Og på den måde er vi selvforsynende med strøm. Holdningerne skal være forudsætningen for, at man kan bringe alle de her tekniske installationer i spil. Vi kan jo se, at jo mere vi har fokus på det, jo mere synes folk også, det er sjovt at prøve at lege med det. Og nogle af de erfaringer, der har været, er også, at når først man får begyndt, så bliver man lidt, får man ligesom et kick af at gøre det. Nå, jamen, jeg kunne jo også gøre det her. Og så kan man løbe med at arbejde med den omstillingsproces. Heroppe så har vi en del af den styring af lysindfald, som også er med til at gøre, at vi kan spare en masse energi. Fordi at der er meget avanceret styring af de der solafskærmninger, som lukker i og op lidt i forhold til, hvor meget dagslys vi får. Og i en del af hele vores varmeregnskab, det bliver reduceret ved hjælp af det. De elever, der kommer på en produktionshøjskole, de tænker ikke ret meget på klima. Men da det er dem, der skal vi levere, der arver det her efter os, så er det jo vigtigt, at også produktionsskoleelever får en bevidsthed om, hvordan man belaster miljøet mindst muligt. Kan du sige, skaber en bæredygtig tilværelse. Altså det at være produktionsskoleelev er i sig selv en opgave omkring bæredygtighed, også i forhold til hvad man kan kalde det, livsbæredygtighed. Og så derfor synes jeg, at man også giver dem et indtryk af, hvordan de som medborgere kan være med til at belaste, eller være med til at udvikle vores verden, så den er mere bæredygtig. Det synes vi er en god ting. Nu står vi så herude på et asfaltareal, hvor nedenunder der er nedgravet en stor tank på 20.000 liter. Det er den, der opsamler alt regnvand op for vores tag. Og det regnvand bliver anvendt til vores toiletudskyld, så vi også sparer en hel masse grundvand ved at bruge det regnvand. Produktionsskolen i Sønderborg blev jo bygget i starten af hele projektet her med Project Zero, hvor det jo også bliver en case omkring et energirigtigt byggeri. Og man kan sige, at produktionsskolen er faktisk endnu mere energirigtig end så mange andre. Den er jo bygget af genbrugs mursten. Mursten fra tidligere byggerier, som er renset af og brugt til at bygge en ny skole på. Og så er skolen jo bygget med alle de tiltag omkring genanvendelse af vand,
installationer, som gør, at man ikke bruger mere energi end højst nødvendigt. Mens elever og håndværkere i Sønderborg er ved at lære om den bæredygtige tilgang, så er der besøg fra Frankrig. En gruppe unge studerende vil køre Europa rundt i en ren elbil. Og et naturligt stop på ruten er selvfølgelig den CO2-betænksomme by langt op nordpå, Sønderborg. I can send you if you want the link to the website. Yeah, sure. Yeah. The goal is to meet people, to learn things, and then through videos and maybe through meetings, we'll be able to spread the good news and explain concretely what we have to do to face climate change. C'est la concession qui a So we want to show that we can be ecological with an electric car and also travel all the world, Europe. Personally, I read books about sustainability. I read a book especially on all the problems, the issue, the scenario of 4 degrees increase by 2050. So I was pretty shocked and I really like to make something. Mange udenlandske gæster kommer ned og ser skolen, og der kommer mange nysgerrige unge mennesker og ser, at hvad det er, de har bygget. Jeg synes, der ud fra et skoleperspektiv har jo været sådan, at det kan nogle gange være svært at være produktionsskoleelev. Her har man lavet en topmoderne skole med et, synes jeg, fantastisk image, rent sådan klimamæssigt. Og det har de unge mennesker kunnet tage til sig og synes, at der blev gjort noget rigtig godt for dem, noget, der var op i tiden. Alt det regn, der falder op på vores skolebygningstag, det bliver opsamlet i en stor tank på 20.000 liter. Og det bliver så brugt i stedet for rent grundvand til vores toiletudskyld og i mange andre af vores vandkrævende processer. Hans Lehmann er med i, og ikke mindst en del af, Project Zero. Men man kan også sige, at Hans Lehmann har et projekt i projektet. Dels arbejder han målrettet på undervisning, indlæring og indtjening på Project Zero. Men han er helt klar over, at der skal opbakning til fra andre steder i systemet. Vi kan gøre meget fra skolernes side, men jeg har også brug for, at man fra politisk side, dem der laver uddannelserne fra vores faglige udvalg, kommer ind og siger, at vi skal have meget mere fokus på bæredygtighed, på klima og den grønne omstilling, for at vi kan lægge det ind som obligatoriske. Vi kan godt gøre det her og sige, at svendeprøven skal indeholde bæredygtighedselementer, men det er altså bedre, hvis det kommer fra centralt hold og siger, at det er det her, vi skal have fokus på. Fordi målene på verdensmål, men også Sønderborgs klimamål i 2029, der skal jo trækkes rigtig mange ting igennem. Det er en stor indsats, der skal laves for, at det hele kommer til at spille.